Godmorgen folkens, og velkommen til Squeaky Leans julekalender. Det er i dag den 6. december, og vi skal til at tænke lidt ud af boksen. Vi skal nemlig lave julegaver i dag. Og det inkluderer sådan en lille fætter her. Et patentglas. Vi skal lave hindbærlikør, og det kan bruges til en lang række hyggeting, som blandt andet at smage jeres marcipan til.